Værsgo og vælge på. Ivan Luffe, vi står her ved Luffes gård, det gamle bryghus, og du har renoveret og lavet 5 liebhaverlejligheder. Hvad er der sådan specielt omkring de lejligheder? Altså det, der er lidt specielt ved det, det er jo, at de er bygget det gamle pakhus i Karøs gamle købmandsgård, som det startede med oprindeligt. Ikke? Og så har det levet et liv med mange henseender. Der har været Kanstrups værksted, og der har været diskotek pakhuset, som Hema drev i mange år til mange store glæde. Og så overtog jeg det så sammen med nogle andre i starten i hvert fald, og lavede bryggeri og restaurant ud af det. Og så her for en 5-6 år siden, så skete der nogle ændringer. Jeg solgte jo bryggeriet og restauranten. Og så stod jeg med et tomt pakhus, og der skulle ske et eller andet, ikke? Og tænkte, hvorfor der ikke lige lave et par lejligheder? Lige søge kommunen om byggetilladelse, altså køre lige igennem, og så lidt finansiering, og så er det altså i gang med at lave nogle lejligheder. Og nu står jeg her og ved at nå til enden, og ved at være klar til at høre, om det kunne være noget for folk. Det lyder meget enkelt, bare lige at lave nogle lejligheder, ja. Men det er ikke bare lige lejligheder. Det er nogle meget specielle lejligheder. Ja, altså vi har prøvet at gøre lidt ud af det sammen med mine medhåndværkere her med lidt future eller features eller hvad sådan noget hedder, ikke? Med lidt ølhagen op i lejligheden og elevatorer, og der er mange ting, der er indbygget, der ikke plejer at være på Møn. Jeg synes bare, vi skulle gøre en forskel. Der står på plakaten her til dig, der har svært ved at overbevise manden om, at det nu er tid til at flytte. Ja, han sidder jo fast ude i et eller andet sted, ikke? Og vil ikke væk fra fjernsynet og sofaen, ikke? Og så har hun været nede og kigge her og tænkt, hvad skal jeg sige til ham, for han flytter med her ind til byen, så hun er tættere på alting, ikke? Og der kommer ølhagen jo ind i billedet, ikke? Var det dog ikke noget? Det lyder rigtig spændende. Skal vi ikke gå ind for at kigge jo, lidt på det? Jo, det blæser for meget herude. Ja, vi går ind og kigger. Så er vi på vej ind i lejligheden. Det er samme indgang til alle 5 lejligheder. Det er hovedindgangen her. Med fine dør, ikke? Og her kan man så med dørtelefonen ringe på for at se, om det er, at der er nogen hjemme der, hvor man skal ind, ikke? Fordi døren er normalt låst, ikke? Og så kan man op for lejligheden via kameraet, der sidder der, se hvem der står hernede, om det er nogen, man bør lukke ind, eller man bare vil være helt stille. Ellers trykker man på knappen, og så lukker døren op. Så kommer folk ind. Og så går vi ind på hovedtrappen. Ja, og herinde, der kommer vi så ind af hovedindgangen, ikke? Og der kan man dels vælge at tage hovedtrappen op, og den er naturligvis med indlagt gulvvarme, så ikke man fryser om de små fødder. Man kan også vælge at gå videre, og så kommer man hen til elevatoren. Og den går selvfølgelig hele vejen op til de respektive lejligheder, ikke? Og det er sådan set bare at trykke på knappen, så kommer fru elevator frem, og så kommer vi op i de hellige haller. Og der er stemme på. Ja, ja, så du ved, at du ikke kommer i kælderen, ikke? Men inden da, så kan man vælge at gå ind i den her lejlighed. Det kan man gøre, ja. Der er også en lejlighed her i stueplan, man kan vælge. Det er så her, vi har hoveddøren til stuelejligheden, og der kommer man ind herfra. Og det er New Yorker-lejligheden, den her? Det er New Yorker-afdelingen herinde, ja, fordi der er meget højt til loftet her, ikke? Og vi har køkkenet, Så har vi køkken her, ja. Og så kommer vi ind i stuen. Og den har vi jo bevaret meget af det gamle på, ikke? Fordi som du kan se, dels med det høje loft, ikke? Og så sådan nogle detaljer som kampestensfundamentet, der stadigvæk stikker ud igennem, ikke? Og så har vi sat en dør i, fordi vi har lavet en lille veranda ude foran. Så den pågældende, der skal bo her, kan sidde derude og snakke med folket. Og det synes jeg, det giver sådan en lidt andet, en anden stil, ikke? Der er også en stor dør derovre. Ja, det er der. Og det er jo, fordi det er den gamle hovedindgang, vi har i sin tid. Og der har jeg valgt at bibeholde dørpartiet. Og der må folk sætte rullegardin for eller på anden vis, hvis de vil være ugenerte. Det er et valg, jeg har taget. Men det giver noget en masse lys herinde. Det er jo derfor, vi har bibeholdt den, ikke? Og så herinde bagved, der har vi så soveværelset, vi har valgt at ligge herinde, fordi det var der, der var plads. Og som du kan se, vi har toilettet herude, og så har vi soveværelset herinde, og det er jo igen den højloftede New Yorker-stil, ikke? Vi mangler selvfølgelig lige at pille pappet af, fordi der er et meget flink klinkegulv nedunder med gulvvarme. Og så skal vi have, pillet det sidste folie af for oven på vinduerne, så får vi få noget mere lys ind. Så er der altså lyst og venlig soveværelse her. Så varmen, er det overalt gulvvarme? Overalt gulvvarme. Fjernvarme for stedet fjernvarme. Og herude i køkkenet, som vi kom forbi for lidt siden, der er naturligvis klargjort til fadølshanen. Der ligger en stor pythonslange nede under med op til 8 forskellige produkter i, der som man skal ønske det. Og det er kun et ønske, så bruger vi hul i skabet, og så fører vi fadølshanen op. Men den er klargjort, men ikke i aktion. Og 8 forskellige produkter, hvad er det så? Det kan man selv vælge. Det kommer over fra kælderen over under restauranten, over hos Anders, ikke? Og der kan man vælge, hvad der nu kan fås på fustage, inklusiv rødvin, hvidvin og hvad man ellers kunne forestille sig, en fustage kan levere. Man kan få det hele. Og så en lille tæller på selvfølgelig, så det giver en lille regning, ikke?
Og man kan have flere haner, så man også kan have ja, både rødvin og øl. Og man kan få op til altså et apparat med 8 aftapningshaner, ligesom man ser på værtshusene. Ikke? Det kan man få, hvis man måtte ønske det. Inklusiv dansk vand, sikkert. Okay, skal vi gå videre op? Det her det er en af de mindre lejligheder. Det er den mindste lejlighed, den her nede i stueplanen. Hvor så vil jeg lidt herude, som I kan se. Ikke? Hvor vi også har gjort lidt ud af det med glaspartierne og specielt toilet for Schipperit, ikke? Som ikke er helt almindelig hernede. Ikke? Det her, det er den der kun standardudgaven. Den fås også med lys i, ikke? Og den kan dirigere musikken i rummet, hvis man nu har det, og så kan den dirigere ventilationsanlægget. Toilettet, ja. Så det vil sige, når man har været på det, så starter ventilationsanlægget automatisk. Det kan det her ikke, ja, det vil sige, det kunne det godt, hvis man havde lagt det på, ikke? Eller bygget det ind. Men det er bare standardudgaven, vi har valgt her. Spændende. Skal vi gå videre til... Skal vi en tur op i elevatoren? Ja, det synes jeg, at vi skal. Ja, og så nu tager vi så elevatoren op, og det er jo bare at trykke på. Så siger den, kører op, og så kommer vi opad. Og det er jo rart at vide, at den ikke kører sådan i kælderen, ikke? For vi har ikke nogen. Og det ville være ærgerligt at blive kørt derop, ikke? Eller dernede, undskyld. Så sidder der simpelthen en, der siger anden etage. Ja, ja, det er en medarbejder, der sidder heroppe og sørger for ovenpå på loftet, ikke? Så er vi kommet op på anden sal. Ja, det er vi nemlig. Det er oppe på tagetagen, den gamle tomme tagetage, hvor vi også har lavet 2 lejligheder. Og der kommer vi ind i den største af lejlighederne nu heroppe på anden sal, hvor vi har åbnet helt op til kip. Og vi har jo, som hvis vi kigger op, bevaret det gamle hejsehjul. Hvis vi kommer herud og kigger, så kan du kigge derop. Hejsehjulet fra dengang, det var bryghus? Fra dengang, det var Karøs pakhus, ikke? Ja. Der hejsede man kornsæk og alverdens sager op på etagerne via det der hjul, og det har vi så restaureret, og det er i funktion. Rebslageren fra Vestmøen har forsynet med nyt reb. Det går via 2 trisser nu, det gjorde det ikke før, ud i gården, sådan så man ude i gården kan hejse op og ned, hvis der skulle være et eller andet særligt svært og tungt, man ikke kan få op i elevatoren. Måske. Så kan man hejse det op med den. Og altså, der er jo en fuldstændig fantastisk udsigt heroppe. Men det er jo lyset, der gør det, ikke? Vi har Nora her. Ja. Hvor der er udsigt 180 grader rundt til vandet, ikke? Og vi har lavet en altan bygget ind i taget, ikke? Nu er det ikke så godt hver dag, så jeg går ud og bliver blæst væk derudefra. Og herovre i køkkenet, der har vi så sat fadelsanen. Tænkte, det var dejligt tæt på vasken, ikke? Så nu, når man står og døjer med opvasken eller noget andet fælt, ikke? Så kan man jo trøste sig med at drikke lidt fadøl, ikke? Så går det altså meget nemmere, ikke? At vaske op. Fra vinduet, der er jo en fantastisk udsigt ud over Østmøen. Man kan se helt ud til Høje Møen i klart vejr, ikke? Vi er også meget højt op her, ikke? Så det er jo, der er en fantastisk udsigt. Og i den anden ende af lejligheden, skal vi prøve at gå ind og se, hvor det der hejseapparat, det er... Det kan vi godt, det er inde i soveværelset. Der er nemlig udsigt fra soveværelset til hejseriet. Og herinde er soveværelset så. Og så man kan se udsigten herfra. Kan du godt se, jeg ved ikke om du kan fornemme, men derude der hænger en kugle for enden af tog, og den er forbundet med hejseværket via op over en bjælke her, så når man står op og hejser, så kører kuglen op og ned, og det er jo en fantastisk udsigt herfra at sidde her og kigge op på kirketårnet med sin fadøl inden for fadølsanlægget, ikke? I stedet for at sidde op i kirken og tænke på fadølsanlægget, ikke? Og samtidig har vi historiens vingesus her. Det har vi nemlig ikke fra det gamle pakhus og kigge op gennem købmandsgården til kastanjetræet, ikke? Og der var drømmen jo med kastanjetræet, da jeg købte gården i 96, at der plantede jeg kastanjetræ en lille tynd pind, for drømmen var jo, at en dag, når vi kan løbe rundt med, ikke, skal vi sidde under et træ på en bænk, der er bygget rundt om, som er kommet, og skrælle æbler med en kniv og snakke om alt det, vi har oplevet. Og det er der nu, og tiden er kommet. Vi skal snart sidde på bænken. Vi har fået alderen til det, nogen af os. Og lejlighederne her, dem der kommer til at bo der, de kan også sætte sig ned og hygge. Alle er velkomne, hvis de har noget at fortælle. Man skal have noget at fortælle på fortællebænken. Vi vender tilbage og kigger på lejlighederne i morgen sammen med hvem der nu kommer og hvem der skulle have lyst. Det er glemrende. Vi siger tak. Og så ved jeg, kan huske, at jeg nogensinde har fortalt om noget med egoforedrag og familie sorte får. Jo, det kan jeg godt. Kan du huske hvorfor? Så siger du ingen druk. Jo, men det var ikke arbejdet. Nå, okay. Ja. Det er dig, der ejendomsmægler på de her lejligheder. Det er rigtigt. Hvordan er det at sætte prisen på sådan nogle helt atypiske, meget forskellige, liebhaverejede lejligheder? Det er fantastisk, først og fremmest. Men at sætte pris på noget som det her, jamen det er i sig selv vanskeligt jo, fordi der er jo ikke så mange
køber til sådan noget, men dem, som er til det, vil også gerne betale for det. Alt er jo indevendt, alt er lavet nyt, alt er bare flot. Og der findes kun de 5 lejligheder, der kommer aldrig nogensinde flere. I har været involveret i det her projekt, spændende arkitektoniske bygningsværk her midt i byen. Jamen, det har vi jo sådan at forstå, at da vi flyttede herned for, hvad det nu, 5 år siden, der skulle vi have håndværkere på til at gøre vores hus i stand derude i Svendsnakke. Og så fik vi Ivan på, og det er jo altså fantastisk, det satte vi meget pris på. Så kom vi ret tæt på Ivan, og Lene er gode grunde jo. Og så viste han os nogle tegninger i forbindelse med at gøre det her hus i stand, dengang bryggeriet var nedlagt. Og så var vi nede og kigge på det, og så var Camilla med os, som ikke er arkitekt, men som også er kreativt tænkende. Og så fandt vi ud af, at vi fjerner de 2 trapper i hjørnerne, og så laver vi et traptårn med en elevator frem for alt. Midt i huset? Midt i huset. Ja. Og så fandt vi ud af, at vi faktisk kunne få 5 lejligheder med både udsigt til gården og til vandet. Og så var der selvfølgelig en masse lange diskussioner om, hvad man skulle bygge, og der var også brænd. Altså, er jo selvfølgelig et problem i en ejendom af den her. Men jeg synes, vi bidrog, og vi har ikke projekteret eller noget. Det måtte han finde en til, fordi jeg er jo ikke aktiv længere som arkitekt, og dermed selvfølgelig heller ikke forsikret på samme måde. Men jeg må indrømme resultatet her. Det er sådan en oplevelse. Meget flot. Hvad siger du, Camilla? Kunne du forestille dig at bo her? Jamen, jeg har så et dejligt sted, jeg bor ude i Svendsmarken, men vi lurer der på, om vi skal købe en af dem og leje den ud, og så få brug for den på et andet tidspunkt. Jeg synes, det er, altså, det med, at det var bundet af, at der var en til gaden og en til gården, og så det her, hvor de alle sammen har udsigt og udearealer. Og der er jo heller ingen andre steder i byen, du kan finde noget med elevator. Nej, hvordan fandt de på det? Eller hvor, det var et must. Det var et must, ja. Ja, altså du kan ikke bygge sådan en ejendom om i dag, altså uden at tænke i de baner der. Og du skal også tænke på, at dem du henvender sig til, selvom at du kan købe det som flex, det er måske nogle ældre, som har en opsparing hernede, og som gerne vil have nærhed til byen. Og så er elevator, det er et must simpelthen. Og så dyr er sådan en også heller ikke. Så udsigten, det er en ting, altså ud over vandet, men det her med byen, hvad betyder det? Ja, det betyder, at du kan komme rundt, altså selv med en rollator, eller hvad du nu måtte have nær sagt være besværet af, når du kommer op i den alder. Så kan du komme rundt, og du får stemningen, og der er også miljøet her i gården, det skal man jo ikke tage fejl af. Så jo, for pokker, det betyder det alt. Har I fulgt det undervejs, eller er I bare kommet med nogle gode idéer? Nej, vi har fulgt det. Meget endda. Ja. Nysgerrighed og resultatet? Fantastisk. Det er fantastisk. Han lytter altså også Ivan, selvom han er Ivan. Altså, det gør han jo. Det skal der ikke være nogen hemmelighed. Det kan være, I skal skynde jer ned og skrive under, så I er sikre på, at det kan godt være, det var en god idé. Super, super. Du er at kigge på de her nye lejligheder. Hvad synes du om dem? Jamen, jeg synes, de er fantastiske. Det må jeg sige. Jeg bor jo lige i nærheden, og jeg synes, jeg måtte overse dem. Jeg synes virkelig, de er meget, meget fine. Nogle er selvfølgelig, nu står vi lige i den bedste efter min mening, ikke? Det er også den største, tror jeg, men det er også den, hvor der er mest lys, lysindfald, og den er godt indrettet. Og jeg synes, det virker som nogle meget gode materialer, der er brugt. Sådan som jeg nu kan vurdere det, der ser det sådan ud. Så jeg kunne godt tænke mig at bo mig, helt sikkert. Så overvejer du at gå hjem og sætte huset til salg? Nej, ikke lige nu. Men på længere sigt, der ved man jo aldrig, hvad der sker, vel? Og er der så tanker i gang hos dig? Ja, det kan godt være, at det ikke bliver lige nu, men det kan jo være, at de løber hurtigt jo, så ja. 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 Jeg ved, at min mand har lige været nede. Han fik en lille rundvisning for et par måneder siden, da han lige kom forbi. Så I har noget, der skal sælges først? Ja. Vi har før købt, hun er solgt, så det, vi er ikke altid så bange, men måske er det ikke lige tidspunkt. Måske er vi ikke helt dårligt gående nok, men det er jo dejligt, at der er noget, der er centralt, og som er velegnet også, når man bliver lidt ældre, synes jeg. Hvad er det specielt, der er attraktivt? Ja, men det er jo vandet. Jeg bor i forvejen ved vandet hernede, ikke? Så jeg vil nøde sådan helt slippe, tror jeg. Det betyder rigtig meget. Og at man stadig er i bymidten, så man kan gå til det hele. Ikke? Det kan man jo. Altså, man behøver jo næsten ikke engang bil. Men jeg kan jo se, at de også har gjort klar til med skure og parkering dernede. Så det er jo også, det er der også taget højde for. Så det er jo virkelig en pakke med det hele.